Vores fokus det har været language awareness. Vi blev ret inspireret af det, et af de foredrag, vi havde, da vi måtte mødes rigtigt inde i Aarhus. Og blev nysgerrig på det her med at arbejde med elevernes forståelse for deres sprog, og det, at man kan flere sprog, og hvordan det også kan hjælpe i sprogundervisning. Så det var egentlig det, vi tog lidt udgangspunkt i, og så har vi udviklet et kort forløb i forhold til det. Og det har vi afprøvet på nogle datateknikere-elever, som har engelsk med Lucy. Og Anne-Katrine har også afprøvet med de her IG-elever, som altså er unge, der skal vejledes til at komme videre med uddannelse. De har også noget engelsk. Jeg har forsøgt at prøve det af på to forskellige grupper. Og vi vil selvfølgelig gøre os den erfaring med, om hvordan tog de imod det. Kunne de få sådan lidt en aha-oplevelse af, at man kunne bruge flere af sine sprog, og selv den smule, man måske ville kunne af nogle enkelte sprog, til noget, når man har fremmedsprog. Et program og en introduktion, program and introduction, der ligger en agenda, og som I kan se lige her, så er den egentlig sådan lidt lysegrå, og det er fordi, at den udgave, I har her, det er der, hvor den er gjort skjul for eleven. Så det vil sige, der kan man som underviser ligesom gå ind og lukke den, sådan at eleven først kan se den, når det er meningen, og man så også kan nå at rette til i den, osv., det vil vi komme lidt ind på bagefter. Så opgaven de skrider frem, så kommer der et nyt forløb, så går den videre til body figure, som Louise hun skal sige lidt mere om lige om lidt. Så er der en opgave i grupper, som vi har lavet på platformen, der hedder Padlet, som jeg også vil sige lidt om lige om lidt. Så er der en opgave med digt derinde, og så er der lidt ekstra opgaver til sidst, og det er jo så igen alt afhængig af, om man vil køre det her forløb her over 2, 4, 8 eller mere lektioner, eller om man har nogle elever, der bliver hurtigere færdige og derfor har brug for nogle ekstra opgaver. Her er programmet, eller her kan I se, hvordan dagen var tilrettelagt for gennemførelse af det her language awareness. Og hos mig skal lige sige, at det her det var en slags oplæg, det her større område, der hedder cultural awareness. Eleverne de blev præsenteret for dagens program, det vil sige, hvilke type opgaver de skulle arbejde med, hvordan de skulle arbejde. Baggrunden var blandt andet at finde ud af, hvor tæt sprog og kultur hænger sammen. Man kan sige, hvorfor så det? Men man kan pege på, at i globaliseringen, så har man på den ene side det her, så man er åben for udsyn mod verden med mangfoldigheder og sprog. Så har vi på den anden side en virkelig, hvad kan man sige, en stærkere sproglig og kulturel harmonisering. Og det synes jeg især, man kan se, der knyttede sig til engelsk sprog og kultur. Og derefter blev eleverne opdelt i grupper af 3-4 personer i nogen, hvor de individuelt skulle faglægge kuren i forhold til, hvor sproglige de følte sig i det sprog, de havde kendskab til. Men planen er, at vi skal starte med at få den her forståelse for de sprog, vi har, og hvilken det kan have ved at bruge det her forløb. Man får den der fornemmelse også for de kulturelle forskelligheder, der også følger med, og som også er koblet til. Jeg synes, vi fik nogle gode diskussioner omkring, hvordan sprog og kultur faktisk er knyttet meget op på hinanden, altså underbygger hinanden. Det ikke er så isoleret to områder. Jeg synes, det gav nogle rigtig gode samtaler hos eleverne at have den der sproglige bevidsthed ind i at lære nye sprog at kende. Men også, vi talte meget om det her med, hvor meget vi bruger fremmedsprog i vores almindelige måde at tale til hinanden på. Og så var det jo så den her tegning, de skulle lave med de her farver på, hvor meget de forskellige sprog, de fyldte. Der vil jeg bare sige, at det brugte mine elever sådan lige rigelig lang tid på, fordi det synes de var helt vildt hyggeligt. Og så var det jo selvfølgelig også lidt, jamen hvad nu, hvis jeg synes, jeg egentlig kan en del tysk, men ikke nok til en samtale? Er det så en finger eller en hånd, jeg skal markere? Og ligesom lægge den op til, at det skulle være en individuel vurdering, så længe de ligesom kunne forklare det bagefter. Det brugte vi lidt tid på.